godt, der ikke er så langt ud. Det er fandme ikke sjovt, at han er i byen. Jeg tror mere, det er faren, der kommer til at hævne. Det bliver mere faren, der kommer til at fortryde, at han har gjort ved en. Fordi det... Ja, det er jo din søn, han er ikke. Så skal I skulle starte Nytorv. Så I skal starte Nytorv. Så kom jeg 20 tilbage. Det er ikke min gave. Kunne det jo lige pludselig godt lade sig gøre. Hej, tak. Det var øjnene, der løber i vand nu. Det var øjnene, der løber i vand nu. Nu kommer det så højt op i vand. Må det være over halvvejs? Ja. Hun har lige en bøvs, der skal ud i, så der plads til mere igen. Jeg synes, det går helt mere. Det er mere, hvad man vil lagt. Tror du, hvis vi trykker på det, tror du, der kommer vand ud af øjnene og ørerne? Ja. Se, jeg har hjælpet. Nikolaj, din have for det, der kommer, fordi din datter, hun er ved at fylde sig med vand. Du skal ikke drikke lidt. Jo, Frederik, lad os hjælpe. I bliver skide fulde, mand. Ej, du er dygtig, mand. Nu skal der drikkes. Faren han kommer til at lave hele natten. Og Nikolaj. Jeg kan ikke se den der ovenpå. Starten, vi mangler på en 13. Der bliver drømme. Det er en god måde for børn til at drikke vand. Jeg bare skal gøre sådan derhjemme. Hver måltid skal man drikke 10 shots. Han er hurtigt ham der. Nu skal I huske at gå på toilettet. Frederik, drik ud. Du skal drikke det hele. Der er også noget i. Hold pause. Pas nu på maven. Det gør der, det er så Uha! 4, 5. Vi mangler bare 5 nu.